Altså min families danske historie starter vitterligt i 1945. Og på den måde genspejler den mindretals udvikling og er også efter min mening repræsentativ for den danske befolkningsdels historie. Og jeg kan sige, at mine forældre jo besluttede at blive en del af mindretallet efter 1945. De lærte dansk. Jeg begyndte at tale dansk med min far, da jeg kom i den danske børnehave i Slesvig. Jeg fortsatte med at tale tysk med min mor, og mine forældre blev ved med at tale plattysk med hinanden. Og det kunne jo sagtens lade sig gøre, fordi alle forstod og talte alle sprog. De ville gerne opleve demokratiet, sådan som man oplevede det i Danmark. Man ville gerne være en del af det danske fællesskab, og man havde mistet troen på, at Tyskland ville kunne få en sådan demokratisk udvikling. Så der var noget, der skubbede menneskerne væk fra det tyske og trak dem hen i retning af det danske. Jeg ville læse historie, og jeg ville gerne læse i København. Jeg ville gerne væk fra Sydslesvig. Jeg ville også gerne langt væk fra Sydslesvig. Og jeg tror, at det på det tidspunkt for mig var sådan, så jeg trængte til at få alle de her identitetsdiskussioner, som vi hele tiden har ført, også på det tidspunkt, få dem på afstand. Jeg tror, at jeg på det tidspunkt virkelig havde fået nok af Sydslesvig. Trængt til at få lidt højere til loftet. Jeg synes ikke, der var så højt til loftet alle steder i Sydslesvig, så jeg ville gerne væk og få det hele lidt på afstand. Opleve noget nyt, se nogle nye sammenhænge, være med i nogle nye sammenhænge. Men i den samme periode søgte Duborgskolen rigtig mange lærere, for skolen havde jo i mellemtiden gennemgået en udvikling, sådan så gymnasiet ikke mere var et rent Flensborgs gymnasium. Det var det, synes jeg, i min skoletid, men var blevet til et sydslesvigsk gymnasium. Der var voksen elevtal, der var kommet en tilbygning til skolen som udtryk for, at tilgangen til gymnasiet var blevet jævnet ud, sådan så mange flere kunne få en studentereksamen. Så der var virkelig brug for at få nye lærere. Og derfor søgte jeg i sidste ende også Duborgskolen og fik så stilling på Duborgskolen. Og det sjove er, efter at jeg sådan havde arbejdet på Duborgskolen, lad os sige et par måneder eller et halvt år, virkelig så måtte sige til mig selv, at hvis jeg skulle bruge mit voksenliv på at undervise unge mennesker i historie, ja, så ville jeg da hellere gøre det på Duborgskolen, end jeg ville gøre det i København. Det var sådan lidt overraskende for mig, men jeg følte, at jeg havde mange flere muligheder for at bruge mit fag på Duborgskolen. Jeg havde nogle elever, som jeg spontant kommunikerede meget bedre med. Og jeg synes, at der var mange flere vinkler af historien, vi kunne tage fat på. Så det var virkelig sådan, så jeg blev slået af, at det var nu godt nok at være tilbage. Jamen, mindretallet havde jo forandret sig, heldigvis for det. Jeg var jo selv den generation, som der i 67 oplevede studenteroprøret. Vi havde jo også vores forening af sydslesvigske studerende, hvor vi kørte nogle diskussioner, hvor vi var meget aktive på det tidspunkt. Og jeg oplevede så at komme tilbage til mindretallet, som efter min oplevelse var blevet mere åbent. De unge var mere frimodige, end vi var. Jeg synes nok, at vi var meget præget af pligtfølelse, og jeg synes, at de unge mennesker, jeg så havde med at gøre, jo altså så netop også havde mere lyst til at være med til at blande sig. Så det var jeg alt i alt glad for, og jeg synes også, at Duborgskolen havde forandret sig.